Hej alle sammen. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Jeg sidder lige nu på en af mine venners server. En af mine venner, Frederik, som har lavet den. Nej. Det er ham, jeg står og kigger på nu. Er det ikke Frederik? Jo, det er. Yay. Peter, jeg skal lige vise dig noget. Prøv at komme med. Og først og fremmest, der står en creeper derovre. Så. Altså, du skal ikke dræbe nogen af dem. Hvorfor må jeg ikke dræbe nogen creeper? Jeg sagde det til Asger, at han ikke skal dræbe. Se herude, der er byggeri. Vil du gerne have et hus? Vil du gerne have et hus? Ja. Du får lige dine penge. Det er emeralder, der er penge. Må jeg skyde dig på et Victor? Skal skyde dig i nakken. Hvilket hus skal det være? Skal det være det dyreste, du har råd Må til? man også true for? Det dyreste, jeg har råd til. Okay, så skal du give mig 19 af de 20 kroner, du lige har fået. Fuck. Zombier! Her. Invasion! Hvor er der zombier? Inde i Godt. spawn. Så bygger jeg. Jeg fandt et æg! Er der zombier i spawn? Ja, jeg har nappet dem. Nå. Det er- Men hey, jeg fandt et æg! Hey, Peter, stå stille ved spawn, hvor du skal normalt stoppe over lavaen. Prøv at se. Jeg ved, jeg har set det. Det var allerede sat ned. Nå. Lad os nu lige komme videre. Hvad level er I? Hey, jeg kan se en zombie. Jeg er lige Victor, du tager ikke nogen af mine. Hej, zombie. Ja, jeg slår den her zombie ihjel. Der er en creeper. Fuck. creeper. Væk med dig, creeper. Ups. Den sprang. Hvad sprang den i luften? Den sprang i noget hegn i luften. Ups. Controls. Nu Kom. kommer alle mine dør ud. Ud. Det var ikke meningen. Bliv. Der kommer en zombie i min skål. Gris. Det er ikke. Og det betyder, Jeg er lige... Zombie invasion. sådan. Jeg smed en gris ned i lavaen. Hvad? Peter. Det var én gris. Jeg skal nok betale det. Nej. Jeg skal nok få anskaffet en ny. Zombie! Se. Det eneste, man kan høre det er bare klik. Det er det Så, ned med jer. eneste, du kan høre her. Bliv dernede. Peter. Hvad er resten kylling? Jeg vil gerne. Og jeg har ikke brug for at vide, Jo, hvor jeg har fået fra. de der dyr, der er inde i den der, som Peter han slap fri. Ved et Den, som uheld. jeg slap. Som jeg, altså, var det ikke mig, der gjorde det? Nej, det var mig, der kom til at springe en creeper der. Det var Hey, 2 den, zombier. han slap dem. De er jo overalt. Tro mig. Nej, du må gerne slappe, hvad hedder det, dyrene. Jamen, sagde du ikke, at jeg må være kreativ? Du skal nok komme i kreativ. Det skal bare lige have tid. Hjælp mig lige. Der står en villager zombie og en normal zombie. Seriøst, Peter? Ja. Shall I help you? Ja, tak, for jeg har ikke noget som helst, som jeg kan bruge. Kom herhen, så får I lige lidt juice. Må jeg godt få zombiekød? Hvis du vil. Yeah. Hvis I kommer, Jeg er ved at dø af sult. hvis Peter, I skal kommer du hen til stille? det der lille grimme hus, jeg er ved at bygge, som ikke er særlig grimt, men alligevel. Der er zombier overalt. Ned i næbbet med dig. Frederik, du er nødt til at få lavet om på spawn. Sådan at noget med en indhegning, så der ikke kan komme zombier herinde. Det var gerne det lavaen skulle gøre, hvis der var en, der var klog nok til at hive i håndtaget, så den lukkede. Jeg skal henover! Så bliver Yes. det ikke PvP. Så må man gerne dræbe dem. Fordi inden for PvP, Her må man gerne dræbe. I hvert fald når det er zombier. du får lige nogle ting. Der er en gris! Peter! Gris! Må jeg dræbe grisen? Ja, stil dig i det her hul. Jeg dræbte en gris. Peter, stil dig i det der hul. Jeg sagde Peter! Ja, jeg fik en græsblok. Der. Hvad med mig? Du var også noget. Nå, så er jeg i hullet. Skulle jeg ikke være Jubi! kreativ? Iron sword! Frederik, er du færdig med mit hus? Nej. Tro mig, der har aldrig været flere end der er her lige nu. Ja. Hvorfor tror du, jeg laver videoen? Jeg reklamerer. Jeg reklamerer lige nu for Hvis den. det skal være en video med den, så skal vi så ikke tage IP med den. Jo, det tager vi til sidst. Ja, okay. Det skriver I bare i kommentaren. Men jeg gør altså kun det her for at få lidt likes og for at... Min video Prøv at se! har fået noget like, udover det like, jeg selv har givet. Æderkop! Jeg har altså en boost. Har du også en Så jeg YouTube-kanal? rammer creeper.
Må jeg også få nogle tools? Må jeg også blive kreativ? Må jeg også? Ja. Ja. Jeg har så meget lyst til at skyde en af jer lige nu. Ikke mig. Men hey, fik du noget ud af æderkoppen? For mange creative. Oh, Der er kun zombie! jeg to, der kan blive creative. Må jeg, kan jeg få en bue? Ved du hvad, Peter? Du Ja. kan også trække et string, hvis det er. Kan jeg også få nogle pinde? Jeg vil godt have en bue. Og lidt pile. Kom hen til dit hus, det er færdigt. Luder. Jeg vil næsten... Hvor er det? Kom her! Følg vejen, din idiot! Okay, håndtaget det er her. Oh my god. Jeg sælger gerne mit hus, hvis det er. Okay, Frederik, jeg kan se dig nogle steder. Peter, Kylling. Creeper. Hvad fanden laver den creeper i mit hus? Det er måske får du aldrig nogensinde herinde og gider at tage dig af dit hus. Hvad fanden lavede den, hva'? Frederik, jeg ved ikke, hvor du er. Du ved, hvad Frederik han har givet mig, hva'? Frederik, hvor er du? Frederik, hvor er den der pæne gave, du gav mig? Gider jeg godt lige tige stille? Hvorfor? Jeg prøver stadig at lave en video her. Så der skal være absolut stille i en video, eller hvad? Peter? Okay, jeg blev bare spawnet ind i et hus. Ja, og det er dit hus. Og det er dit hus, og smækker jeg bare døren. Tak. Smut, Jeppe, vi er i gang med en video her. Yep. Og er det dit nye hus, Peter? Ja. Er det ikke pænt? Oh, fuck! Peter? Dernede! Der. Frederik, du er altså nødt til... Frederik, du er nødt til at få bygget det der. Det der sådan, at monstre, de ikke kan spawne herinde. Men jeg har sat en halv milliard fuck over det hele. Ja, men du kan bygge dog en indhegning. Hvad? Ja. Har jeg æderkop? Hvordan fuck skal jeg bygge en indhegning? Bygge en indhegning rundt om stedet. Men det gider jeg ikke til. Oh! Dumme, dø! Dumme dø. Ja, det er en ny sang. Jo, glem dog det. Der er en creeper! Jeg dør! Der er en creeper! Jeg glæder mig til at se Askers lige. Ja, jeg glæder mig til at tage tingene. Det gør du ikke, Peter. Og hvor? Jeg kan ikke finde spawn. Are you kidding me? Diamant og... Gå ud af mit hus! Jeg bliver væk fra spawn. Are you kidding me? Hey, kan jeg egentlig skrive en command og komme til spawn? Hvorfor? Kan jeg ikke? Peter, Har du ramt det? Ja. du går ud af døren Døren! og følger vejen ned Hey, til vent. slottet. Zombie! Slottet er spawn. Jeg fik en kartoffel. Det er jo. Er det hernede, eller går jeg den forkerte vej? Hvis du går væk fra alle de 500.000 bygninger, der er her. Det er den rigtige vej. Bare bliv ved med at følge den vej, indtil du kommer til et stort slot med sådan noget, der ligner Iron Golem hele vejen. Motherfucker. Dø. Jeg gemmer mig under trappen. Dø så, du dumme motherfucker. Jeg har et spørgsmål til dig. Peter. Hvorfor Ja. fjerner min kanon? Peter, Hvorfor se, fjerner jeg har til min dig. kanon? Fordi hvis du skyder ned i Tak. minen, så ødelægger du den. Og Peter? Så ødelægger du den. Kan jeg så ikke få det til at pege den anden vej? Peter? Ja. Har du Jeg skal noget nok rødkød? på et tidspunkt bygge en kanon igen. Giv mig 3 rødkød. Du får 5. Ved du, hvad du så får, Peter? Hvad? Du må få Er jeg godt ved væk herfra? 5. Hvor er I? Vi kæmper lige mod 500.000 zombier og æderkopper. Nu skal du ikke gøre dem alt for Peter. Nej. Du vent dig om og kig den anden vej, så kan vi dække et større område, når vi kæmper. Nå, nu har jeg fundet Peter? jer. Peter, her. Peter, Det her det er til dig. Yay! Hvad gav du ham? det her det er også til dig, Peter. For 5 rødkød. Hvad var det? Du kastede en gift potion på mig. Asger. Helt ærligt. Peter, se her. Don't worry. Jeg har fået en Peter, iron ingot. Peter, du ved godt, jeg har... mælk, drik det. Vent. Du ved godt, jeg har flere af dem. Die. Sådan, Peter. Nu har jeg brugt alt det her Zombie. at bygge en fucking indtegning rundt om det her sted. Asger, Peter, kunne godt lide fordi det du gave. kastede en potion på Nej. Baby zombie. mig. Oh my Baby zombie.
elsker The Garden Left. Jeg døde. Giv mig mine ting. Jeg vil have mine ting igen. Hvad havde du? Alt muligt. Jeg har dem, Peter. Ja, tak for det. Kom hen til spawn. Jeg skal have mine ting igen. Ja. Would you like to see my sword? Nej. Au. Jeg ved, det værste er... Det var for gift potionen. Jeg har godt slået ham for giftposen. Bare rundt. Giv mig mine ting. Okay, Peter. Ned i hullet. Ja, den er nu. Ja. Jeg tør altså ikke. Nu har jeg været ham derinde på Eva. Peter, Ja. Victor, Asger, Frederik. Jeg tror, jeg er syg i hovedet. Jeg hugger hovedet af hende. Robin har hugget hovedet af en Barbie-dukke. Hvad er der galt med dig? Det giver jo ikke andet end mening. Hey, jeg er nødt til at stoppe om 4 minutter, hvis det her skal blive sådan en video, jeg kan få på YouTube. Nej, under. Slå mig. Må jeg se? Fed video, Peter. Hey, alle sammen, prøv at se. Jeg hugger hovedet af en Barbie-dukke. Ja, okay. Eller måske jeg skulle overveje at stoppe snart. Den er flad. Ja, den er nok flad, hvis I leder. Hey, jeg ved det, jeg laver bare en episode mere. Okay. Shh. Okay, det var så alt, hvad jeg havde for nu. Der kommer en episode lige om lidt. Grunden til, at jeg ikke kan lave episoden længere, det er fordi, det skal være en YouTube-video. Nå, farvel. Lad os slutte af med, at du dræber mig. Nej, jeg kan så skade det. Nej. Okay. Lad os slutte af med, at jeg dræber. Nej, ikke rigtigt. Hej.